Jeg fik en besked for nylig, og den lød cirka sådan her: Du ser sådan ret tit ret sur ud på dine videoer, gør du ikke? Og så laver du sådan et hesteansigt. Og så tænkte jeg over det der med at være sur, og jeg synes jo ikke, jeg er sur. Men jeg kan egentlig godt se, der er faktisk nogle ting, som gør, at jeg er ret sur, og det er blandt andet nogle af de her ting, jeg hører om dagligdagen med autisme og ADHD, også fra andre. Og så tænker jeg, ja, jeg er sur, og nu laver jeg lige et program om det. Og jeg er jo ikke sur over mit liv, eller atypisk, og mine kunder, og alle de her ting, som jeg jo egentlig har det rigtig fantastisk med. Men jeg er sur nogle gange også på vegne af andre. Den tænkte jeg, dem vil jeg da lige prøve at læse op, hvad jeg har lavet af noter her. Jeg er sur, fordi selvmordsraten blandt autister er omkring 7 gange så høj som for neurotypiske. Og fordi den kunne være meget lavere med noget forståelse. Jeg er sur, fordi en hjerneforskel kaldes en mangel eller en forstyrrelse. Jeg er sur, fordi vi ofte får at vide, at vi skal akkommoderes, men så snart vi spørger på akkommodering, så er vi sære eller besværlige. Jeg er sur, fordi hver gang neurotypiske har præferencer, så er det bare sådan, det er. Jeg er sur, fordi inklusion ofte betyder, at tydelige fysiske tegn på at være anderledes nærmest er minimumskrav for, at inklusion træder i kraft. Og så er jeg sur, fordi mindre tydelige fysiske tegn som manglende øjenkontakt eller en forkert stemmeføring, det bliver straffet. Jeg er sur, fordi kollegaer i fortiden har insisteret på ikke selv at bruge høretelefoner, men fyldt vores kontor med deres musik og telefonsamtaler og forhindret mig i at gøre mit job ordentligt. Jeg er sur, fordi min mor døde i år, og som kvinde blev tanker om at kunne være neurodivergent konstant ignoreret. Og til sidst i forløbet, hvor jeg bragte det på banen igen, fik jeg at vide, at det var nok lige meget, for hun var for gammel. Og jeg er sur, fordi min far, der døde året inden, han oplevede stort set det samme. Tydelige symptomer på neurodivergens, og han fik lov til at brænde ud mere eller mindre alene og halvødelagt. Jeg er sur, fordi jeg kunne være ind på samme måde, hvis jeg ikke var insisterende og nysgerrig. Jeg er sur, fordi autistiske mennesker, jeg møder, alt for ofte fortæller historier om fejldiagnoser, lange kampe og nedværdigende oplevelser. Jeg er sur, fordi jeg har mødt forældre med neurodivergente børn, der fik deres barn kaldt for åndssvage af en fagperson. Og det her, det er ikke 50 år siden, det er 4 år siden. Jeg er sur, fordi firmaer sender pressemeddelelser ud om deres inklusive tilgang til medarbejderne og omverdenen. Og samtidig hører jeg fra deres ansatte, at de brænder dem ud, fyrer dem eller på anden måde ignorerer deres råb om hjælp. Jeg er sur, fordi løsningen på autistisk sanseoverbelastning er, tag lige de der noise cancelling headphones på, og ikke andet. Jeg er sur, fordi fagfolk giver mangelfuld eller endda forkert information om ADHD-medicin. Jeg er sur, fordi vi bruger ord som specialtilbud og inklusion om nedskæringer. Og at det i virkeligheden handler om, at neurodivergente skal tilpasse sig neurotypiske hjerner. Jeg er sur, fordi jeg spildte 20 år på at have maveproblemer og ondt i ryggen, fordi læger ikke forstod, at det var symptomer på at være neurodivergent og have en udbrændthed. Og jeg er både sur og glad, fordi mine problemer forsvandt efterhånden, som jeg stod mere ved, hvem jeg er. Jeg er sur, fordi kvinder stadig ignoreres og får diagnoser som angst og depression, i stedet for at der måske bliver kigget på, om de er neurodivergente. Og jeg er sur, fordi der ikke bliver kigget på det, fordi de her observationer, der er lavet gennem tiden og undersøgelser, hovedsageligt er lavet på drenge. Men jeg er faktisk ret glad, når jeg ikke tænker for meget på de mange mennesker, der kæmper for at få et værdigt og godt liv, men konstant modarbejdes. Og næste gang jeg ser sur ud, så er det nok mest på grund af de her ting, og fordi jeg er sur over de her uretfærdigheder, der sker over for rigtig mange autister, ADHD og neurodivergente generelt. I virkeligheden håber jeg jo bare, at der en gang mellem er nogen, der får noget godt ud af det her. Uanset om du er neurotypisk eller neurodivergent. Tak.